tankar och känslor kring en kul grupp för er, eller? Det er jo lidt sjov gruppe for vi lige spillet mod irerne i kvalifikationen af playoffen, som sagt. Så der har vi meget god historik. Wales, et stykke tid siden vi har mødt Wales, men med et spillende fodboldhold. Jeg synes, det virker som om, at der kommer rigtig mange gode kampe. Både det der med, at man kan rykke op og rykke ned, men der er også en gulerød den sidste ende, det at man kan kvalificere sig til slutrunde. Så jeg synes, det ser spændende ud det hele. Ja, hvor ser ni på turneringen som i sin helhed? Er det positivt bare? Jamen, det må vise sig i praktisk, men jeg synes, det ser rigtig positivt ud. Altså, der er ikke nogen bløde mellemvarekampe, træningskampe, okay, nej. Der bliver spillet om noget hele tiden, og det er jo det, folk gerne vil se. Og så er der meget attraktive modstandere, og niveauerne er meget lige hinanden, så det er rigtig godt. Vi hade ju gärna haft er i gruppen. Det hade varit roligt att fylla arenorna. Liksom. Visst hade ni velat möta Sverige också? Nu startar vi med att möta den 2 juni i träningskamp, så det må vara nog. Vem vet nästa gång? Hur mår Åge? Hur går det med ryggen? Han är inte här nu. Han är inte här nu. Alltså, det är ju såklart ärligt med Åges rygg, men det går bättre med framgång. Och vad händer nu då? Vad händer närmast? Vad händer närmast? Vad är på agendan? Det er meningen, vi skal rundt og besøge alle vores spillere i den kommende fremtid. Så vi har rigtig meget rejseaktivitet her i februar måned, og der skal vi forbi samtlige af vores spillere. Tak, snillere.